Jamen, jeg hedder Mikkel Sønderskov Nielsen, og er gammel 1903'er, og har haft min opvækst ude på Lyngbyvejen, siden jeg var 10 år gammel. Den vej igennem har jeg fundet min vej og mit FCK-hjerte ind i parken. Ja, vi er jo tilbage i 93 i september måned, hvor FCK skal møde, upagtet Linfield på hjemmebane. Jamen, er det ugen inden, der har de været en tur i det nordjyske, og absolut ikke havde et godt resultat med sig. De taber 3-0. Man skal huske på, at det med den europæiske scene, når vi går tilbage i 93, så havde B93 jo spillet mod Bayern München, slået dem 6-2 på hjemmebane, så der var allerede begyndt at arbejde en eller anden europæisk forventning. Og Peter Møller, og så har vi festen i gang. Der er spillet 2 minutter og 45 sekunder. Præcis det vigtigste, der overhovedet skulle ske for den affære her, hvis københavnerne skulle med ind i en kamp om at nå anden runde. Vi kan med igen. Peter Møller igen, og Martin Johansen. Ja. Og det er flot, at Peter Møller det der. Det er jo Lars Højs mål, der på en eller anden måde er den, der står klarest i erindringen. Men man kan huske, man fører 2-0 ved pausen og tænker, okay, anden halvleg, det er bare et spørgsmål om at lave det tredje og det fjerde mål. Anden halvleg er jo et stormløb mod det nordiske mål, uden at vi når at blive rigtig, rigtig farlige. Og får ikke scoret det mål, der skal til, for at vi i hvert fald kan gå i forlænget. Så man bliver mere og mere frustreret. Og vi kommer tættere og tættere på fiaskoen, og så står man jo op og bliver det hele sidret, og så sker der så mere end en af tvillingerne, der bliver nedlagt uden foran, et stykke ud foran feltet. Og når der blev gået frispark ud foran modstandernes felt, så var det i hvert fald dengang en oplevelse af et halvt straffe, fordi vi havde Lars Højer, der jo sparkede dem glædeligt ind langt udefra. Så får vi det her frispark, og det er, som du siger, det er jo så efterfølgende, at man får at vide dommeren er henne til Peter Møller og fortæller ham, at det er det sidste, den sidste afslutning, eller den sidste boldberøring i kampen. Og jeg husker, at vi står spændt der sammen med nogle af mine tællende tre venner, og Lars Højer havde det her meget karakteristiske tilløb til bolden, som jo var meget langt. Og han lægger den jo så til rette og træder de her, jeg ved ikke om det er 10-15 meter tilbage. Og det er vitteligt langt udefra. Og så går han jo så til bolden. Den sejler jo op i det venstre målhjørne. Og der er så den her forløsning, der jo altid er, når man scorer i overtiden, men det var noget ganske særligt for mig som 19-årig knæk i gang med at skabe en identitet, der hed FCK og ikke 1903. Og det var også en lykkeros, hvor man krammer det, der var at kramme. Og det var, jeg husker en krammermand, en gammel mand, der stod lige ved siden af, og alle var bare glade. Sådan en euforisk stemning om, at nu vinder vi også den her kamp. Det er jo et af de mål, man har set igen og igen og igen, og har vendt tilbage til som både ung, men også ældre FCK. Og det er også en, når man mødes og snakker om, hvad var det for nogle mål, der egentlig er oplevelser, der er skabt nogle tydelige erindringer og skabt noget DNA i en. Så er der ingen tvivl om, at det øjeblik på en eller anden måde også var en forløsning og en endnu større accept af, at nu hedder det ikke 1903, nu hedder det FCK. Så for mig står det som en af mine største FCK-erindringer, fordi det også betød noget for mig som FCK-fan og som ung og som måske også som menneske, hvis man kan sige lidt stort. Så blev der skabt noget mere identitet omkring det at følge FCK.